Vi har fra vers 1 til 75, side 39 midt på side 41. Og Aeneas han begynder sin fortælling om Trojas valg til dronning Dido i Nordafrika. Og Aeneas fortæller om den trojanske hest, og hvordan Laokoon advarede dem om at tage imod gaven. Og den sidste græker, Sinon, forsøger at overtale trojanerne til at tage imod gaven, den trojanske hest. Side 40, linje 32. Timotheus var først med det forslag at få den inden for muren op på borgen. Hvad enten dette var svig eller skæbnen beskikkede det sådan for Troja. Capys og andre med bedre begreb gik ind for at styrte grækernes lumske og højst fordægtige gave i havet, tænde et bål under neden og brænde den op eller hugge huller i siderne på den og se hvad der skjulte i buen. Der var delte meninger om, hvorvidt den trojanske hest skulle ødelægges eller beholdes som gave. På den ene side af sagen mente Timotheus, at hesten skulle være inden for muren, fordi det var en gave til guderne, uanset om det var Trojas skæbne. På den anden side af sagen var Capys og andres mening, at grækernes gave var lumsk og fordægtig, og derfor skulle brændes. De to navne symboliserer hver deres side af sagen. Og fra linje 40. Til side 49, eller til linje 49, der står der, at Laokoon ilter op fra borgen og råber på afstand. Landsmænd, mine usagelige landsmænd, er I forrygte. Trøj fjenden er væk, eller trøj daner giver svigløse gaver til jer. Er det sådan, I kender Ulysses? Enten gemmer der sig dens tømmer i en hoben af kajer, eller den er en maskine, hvis mål er at knuse vor bymur. Se ned på vores huse og anfalde staden fra oven. Et eller andet er galt. Tro intet godt om den ganger, hvad det end er, jeg frygter, danærerne selv deres gaver. Så Laokoon var en trojansk kriger, som var meget skeptisk over for den her hest, og han synes, at hans landsmænd var forrygte, da de ville tage imod den. Han var sikker på, at hesten var hul, og det finder han så også ud af, da han kaster sit spyd igennem den. Og derfor var han sikker på, at der gemte sig et danær inde i den, som ville knuse byen. Han stolede absolut ikke på dem, for hvorfor skulle de dog give Troja en gave? Jeg har side 41, linje 55. Havde ej skæbnen bestemt, og hvor et folk ikke været forblindet, var de argoliske skjul blevet blodigt ryddet med sværhug. Troja stod der endnu, og Priamus kongeborg knejste. Så hvis de havde troet på Laokoon og ladet hesten stå uden for borgens mure, så ville Troja måske stadig stå. Og linje 69, Akvad, Akvad, land eller hav, jeg har endnu tilbage at ty til. Hvad er den skæbne, der venter mig her i min ulykkestime? Mig, der ikke har plads blandt danære mere, og som Trojas folk kun møder med had og kræver, skal bøde med livet. Danærerne forråder de trojanske folk til at beholde hesten, fordi de får medlidenhed med ham. Men han lyver for dem, da hele den græske flåde skjuler sig bag en ø. Og danærerne beklagede sig over sin ulykke, fordi der ikke er plads til ham, og danærerne har forladt ham, og derved får trojanerne medlidenhed med ham og beholder hesten.